Hvad er det, man kalder de fugle, der altid sætter penge over styr? Ja, ja, spillefugle. Pip, pip, pip. Jeg er kommet for at søge arbejde. Skulle det nu være godt mod stress? Ja, vil du ikke være sød og sørge for, at jeg kan beholde mit arbejde i aktiebanken? Du fortæller ikke, Torvald, at jeg skylder dig penge. Jeg ved, din far selv har sat sit navn lige der. Du må lade Krogstad beholde sin stilling. Tror du ikke godt, jeg ved, hvor du har de 500.000 fra? Du ved ikke, hvad det her det kan føre til. Stop! Stopper du! Stopper du! Prøv, sæt dig ned! Sæt dig ned! Fortæl nu, hvad det er! Jeg siger ingenting. Der er en anden opgave, der må løses først. Jeg må se at opdrage mig selv, og det er du ikke mand for at hjælpe mig med.